Hvordan forvandler man 16 cylinder og 4 turboer til en oplevelse, der blæser dig bagover? Det er Bugatti Mistral for fanden. Den sidste tagløse DW16 i historien. En sindssyg afsked, der koster et lands BNP og får dit hjerte til at hamre som en jetmotor. Den vilde maskine kører ikke. Den teleporterer. 1600 hestekræfter kaster dig tilbage i sædet, som om du havde aktiveret Millennium Falcons hyperdrift. Lyden? Den automotive apokalypse-symfoni. Et brøl, der får en Veyron til at lyde som en killing. Brisen i ansigtet ved 420. Vinden prøver at overbevise dig om at sælge nyere, bare for at mærke det igen. Hver linje, hver kurve er skulptureret til at få dig til at græde af glæde. Det er ikke en bil, det er et manifest om, hvad penge kan, når ingeniørkunst bliver kunst. Udseendet er aggressivt, men elegant. En ægte europæisk muskelbil på steroider. Og det vilde? Det eneste, der går i stykker, er din bankkonto. Den, der køber sådan en fed bil, har mere mønt end Joachim von And. Mistral er ikke bare en Bugatti. Det er et farvel til en æra, der skriger fart til det sidste åndedræt.